Nicolaj Agger, 2-1 nederlag til Hobro. Hvordan vil du beskrive præstationen i dag? Jamen, jeg er rigtig, rigtig skuffet over vores præstation. Altså, man kan sige, vi spiller jo egentlig meget godt i første halvleg, men alligevel så synes jeg ikke, at vi er 100% koncentreret og laver nogle små fejl. Og selvfølgelig også, at vi kan føre større end 1-0 ved halvleg. Så ja, jeg var ikke tilfreds med den overordnede præstation. Men I fører 1-0 ved pausen. Hvad er det så ligesom, der ikke rigtig lykkes i anden halvleg? Jamen, det er flere ting, synes jeg. Jeg synes ikke, at vi tør spille den ud. Jeg synes, vi laver nogle dumme fejl, og selvfølgelig har marginalerne heller ikke på vores side. Og der var også nogen, der ikke er tilfreds med dommerpræcisionen, men jeg synes bare, vi må se på, at vi laver simpelthen for mange dumme fejl, og det skal vi minimere.